Niklas Pedersen, årets sidste kamp ender med et 1-5 nederlag mod Hillerød. Hvorfor går det så galt, som det gør i den her kamp? Jamen, det er der mange forskellige årsager til, men det første det er, at vi ikke vinder en duel i hele kamp. Når vi går i pres, og det faktisk sidder der, så tager vi en duel, og så kommer de igennem alligevel, og vi ender med at hænge efter i hele kampen. De spiller langt bedre, end vi gør, og vi er heldige med, at vi ikke bliver ødelagt endnu mere, end de 5-1 allerede gjorde. Hvordan forklarer man så, undskyld mig, ringe en præstation på bagkanten af den ellers rigtig, rigtig gode steam, som holdet har været inde i? Det er et godt spørgsmål. Hvis jeg kendte svaret, så havde jeg snakket med dem om det inden, men ja, jeg forstår det sgu heller ikke helt selv, at vi kan levere så dårligt, som vi gjorde i dag, fordi at, det har godt nok set godt ud her på det sidste, og jeg synes, det er virkelig ærgerligt, at vi slutter sådan af, men på den anden side, så kan det også være meget godt med et lille hint om, at træerne ikke vokser ind i himlen, efter at have været gode så lang tid. Vi skal blive ved med alle de basale ting, og vi har været rigtig gode til at vinde dueller og forsvare samlet, og det var vi rigtig dårligt til i dag, og så kan vi se, hvad der sker. Og en ærgerlig afslutning og følelse må det vel være at skulle gå på vinterpause på det her? Ja, det er da en forfærdelig følelse, og det håber jeg, at det er for alle spillerne i omklædningsrummet. Men vi må videre, og sørge for, at vi forbereder så godt som muligt til næste sæson, og se i bagspejlet, at vi kan stå her med 3 point op til nedrykningsstregen. Det er trods alt godt.